Hvad så, folkens? Og velkommen tilbage til endnu en video. Nej, det tror jeg bare, vi siger nej. Godt, men vi skal til at ind og kigge på nogle forskellige YouTubere, der egentlig der findes i verden. Det bliver både englændere og danskere. For det meste danskere. Og selvfølgelig er der selvfølgelig det gode gamle wrestling. Ser jeg ikke så meget mere, men en gang imellem, ikke så tit. Så er der YouTuberen Mark. Jamen, han hedder Mark. Kan lige lade mig stave til det op. Han er meget fin. Han spiller meget FIFA, og ja, han er egentlig helt fin. Han er sjov nok. Så er det Chelsea Football Club. Mit yndlingshold er jo Chelsea, og så her er Chelseas kanal. Den kan høres. Så jeg prøver bare at søge på Chelsea, så kommer den frem. Hvis I vil se det hele, så skal I bare, hvis I bare vil søge på det hele, så søger I Chelsea Football Club. Så er det Madsen Gaming, selvfølgelig. God gamle Madsen Gaming. Ham synes jeg virkelig, I skal abonnere. Han er virkelig fed. Det er han. Hvis I elsker FIFA, så skal I se den her tilfældighedens skæbne. De videoer, de er altså rigtig gode, tilfældighedens skæbne. Jeg synes virkelig, han er en god YouTuber. Det er han. Ja, det synes jeg virkelig. Benjamin Jønsson. Han kan jo ikke komme udenom. Han er så sjov. Han laver vanvittige videoer som der. Han laver chili, han laver mange sange. Han har lavet en for nylig til Linse Kessler. Han laver de der Lars-videoer. Og han har lavet en sang til Thomas Blackman. Han har også lavet en sang til Lars Løkke. Skal lige have sådan der. Sang til Lars Løkke. Sang til Tobias Dybvad. Kender jeg ikke. Blackman, City Boys og Linse Kessler. Så har han også lavet nogle af de her Lars-videoer. Den skal jeg se. I skal se den der og den der. Det er de bedste, vil jeg sige. Han er også rigtig god. Så er det 442 Ons. Det er på en måde, hvor de går krigen med spillere. Ja. I skal prøve at se et par små videoer for The best and worst quarter of the Premier League 14-15. I can categorically. Godt, men de er altså rigtig sjove. Nogle af de her 442 Ons videoer, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde en video med Chelsea, der var 3 minutter. Den synes jeg, kan vi godt lige nå at se. Det er den her. Okay. Vi ser den bare helt. Hello, welcome aboard Halsey's bus. And this time it's not bar. It's celebration to our country to show them how special we are. How special I am, but I'm not telling those boneheads. What? Nothing? Who wants the league? Chelsea, Chelsea. Who wants the league? Chelsea, Chelsea. Who wants the league? Chelsea, Chelsea. Who wants the league? Chelsea, of course. Den er god. Så går de hen og blæser til Arsenal, og til United, og til Tottenham. Hello, Mr. Winger. What will fancy seeing you here? Am I right in thinking that this winner used to play here? Yes. 6. Let me ask you, is holding that trophy slightly boring? Boring? Is playing it without title? Good one, 6. Let's get out of here before he pushes me. Driver. Who wants the league? Chelsea, Chelsea. Who wants the league? Chelsea, Chelsea. Who wants the league? Chelsea, Chelsea. Who wants the league? Chelsea, of course. Så går de til United nu. Og til Manchester. Hello, Mr. Van Harsh. What? Well, fancy seeing you here. Now, it turns out you are my pupil and I am your master. Ej, den her skal I virkelig se. Good one. And here's a copy of my favorite statistics. The league table. Driver. Who won the league? Chelsea, Chelsea. Either who won the league?
Chelsea. Det er for den gang i Varnevik, han blev bidt i armen af Suarez. Så er det over til Arsenal. Til Tottenham måske. Tottenham spiller. Deres træner, han ser mega sjov ud. Seal, what? 12 fancy seeing you here. Honestly, I'm surprised. I was expecting to see Klopp here. It's not been your best year, if I'm totally honest. In case you have Eller jeg ved ikke, om det er Liverpool, det her. Jo, det er Liverpool. Ej, det er egentlig faktisk, det hedder Liverpool, det her. Det er Liverpool, det er over. Det er bad in attack and worse at the back. Christ, they're managed by Tim. Your Sanis have failed like Dejan Labench, the Chuckle Brothers in attack. The Lama is lame, and can you explain like Sequester Raheem at wing back? Raheem likes to lane, he's made it so clear the contract you wrote is inside. His only chance of finishing high is breathing in nitrous oxide. Og de har lavet alle mulige videoer med Champions League og sådan. Hazardous, who won the league? Chelsea. You, who won the league? Chelsea. Det er jo nok kostet. Left to say, no, not today. Because who won the Jeg ved league? ikke, hvad det handler. Everybody who won the league. Chelsea. Thanks for everything and video AB. Chelsea. One more time. Congratulations to Chelsea Bus Company. This song Den will be vandt available. Chelsea så. Og så selvfølgelig selveste Armin. Det skal vi ikke lige se på. Og så Armin Second Challenge. Han spiller også Agar.io. Lige under en dag siden. Johnny Bravo. Hvad er det? Armin. Så WWES. Karl Kuhl. 1000. Han er mærkelig. Han har lavet en ny kanal, der hedder EQ Crap. Udtaler han det. Så Kalle Helm. Giv lige at lade være med alarm. Og er det Lasse? Det er Lasse med hatten. Lasse med hatten. Ham skal jeg også gå ind og abonnere. Lasse med hatten. Mit armbånd sidder lige forkert. Godt, så Kalle Helm er vi nået til. Ja, han er altid frisk. Altid godt humør. Laver nogle fine videoer. Altså, jeg Kan det går være til nogen, fodbold der med kort ham. se den? Ja, men jeg har set en anden video om, men lige se en anden. Men den her, den er sjov. Det er Lone. Det er Lone. Okay, så lægger jeg den her. Det kan du sgu da ikke. Du skal enten lægge Ronaldo eller Messi på. Det kan man ikke. Der findes altså ikke nogen Ronaldo eller Messi. Det er et sæt kort. Johnny, gør det, når jeg siger det! Så kommer det. Ja, fan! Du tabte! High five! Du tabte! Ja, den er god. Ja, så er det en toren her. Agar.io. Den er vild nok. Han er god til det. Og så er det ham her W2S. Han er fra England. Road to Shore. Road to Shore, ja. Det hedder han. Så er det GXP Gaming. Hvis I gerne vil se, hvordan man laver redstone, så går I ind på hans kanal. Det siger jeg. Han laver redstone i så lang tid. Så er det Mikkel Wolf, Just Got Respawn. Han har lavet en ny video, hvordan man indstiller Wolfpack. Den ser vi ikke lige. Men han er meget sjov også. Så er det Gameplays.dk. Gameplays.dk. De er så gode også. YouTubere. De har lavet så sjove videoer. Og så god gamle Olle med bolle. Hvis I har brug for noget humor, så går I ind og ser ham. I skal lige se starten på en episode. Lige
lige skal se, den er... Jeg skal lige finde den. Det er den her, tror jeg. Fordi... Og så se ham. Nej. Den går det bare mine øjne med bare. Velkommen til den her PES-video i dag, hvor vi skal spille noget PES 2015. Det er rigtig sjovt spil. Det er simpelthen den gode version af FIFA nu, okay? Jeg har købt det her fulde spil, for at lave den her video til jer. Og ja. Og der spiller han mod sin lillebror også. Og sådan. Han har også lavet det her, hvad er det han hedder? Akinator. Og så Agario her. Hvor mange jeg har kun 26. Jamen alligevel. Og så er det FIFA Quake. Selvfølgelig. God gamle FIFA Quake. Ja, ham skal jeg abonnere. Han er god. Vi skal lige se noget af en almindelig dag i hverdagen, Halvdan. Den skal du se. jeg kan altså godt lide at stå mega tidligt op. Og han er Chelsea-tøj. Ja, han er Chelsea-fan. Fedt. Halvdan, du skal lige prøve at se det. Hvor er det sjovt nu. Nej, det er lige bagefter den her hold, og så skal I se noget sjovt. Hør. Nogen vil nok gætte på, at jeg tog tøjet på. Men jeg beholder altid mit tøj på, fordi jeg ikke magter at tage tøjet af. Og jeg alligevel skal det på næste dag igen. Nu magter han ikke at tage det af. Så går han i bad med tøj på også. Det første, jeg gør efter at stå op, det er at tage et dejligt bad. Med tøj på, selvfølgelig. Det var for godt. Efter det kan jeg godt lide at lave noget morgentræning. Hvilket betyder, at jeg træner meget. Altså Ida. Kom nu! 25 mavemålinger! Kom op! Helt op og rør, helt op og rør! Kom op, lækker! Helt op! Hvad laver du? Kom nu! I sommerferien elsker jeg at spise sundt. Så derfor prøver jeg altid at finde det sundeste måltid, jeg Prøv kan. at se, hvor sund morgenmad han egentlig spiser. I forhold til folk. Prøv at se, hvor sundt det er. Altså, ostepops med mælk. Det bliver ikke sundere. Ostepops med mælk. Så får han det til morgenmad. Det er også vigtigt at få en masse motion i sommerferien. Så derfor cykler jeg op ad en masse stejle bakker. Det er bare kameraet, der er vendt på siden på den. Bare så jeg ved, det er meget lige vej. Det er kameraet, de har vendt på siden for at se. Det er ret nemt at se. Det er kameraet, der er vendt på siden. Men han er også sjov nok. Så er der Eventube. Eventube. Ser ham ikke så meget, men han, ja, han er vel fin nok. Ja, så er det så også. Og selvfølgelig, ikke mindst, Halvdan Kingenberg. Ja. Det er et fedt billede. Ja, prøv at se, der er en panda med på det. Nå, men han stod lige her ved siden af mig, faktisk. Det er mig. Halvdan Kingenberg. Ja. Og han har ingen afspilninger på hans 4 sidste videoer. Og han har kun 1 afspilning på den her, Simon, fordi det er mig, det er der har også- set den. Det kommer. Det er også 3 timer. 3 timer. 4 timer. 17 timer. Det er også... Det Men er... prøv at se bare den der challenge, vi har lavet for 22 timer siden, har fået 6 afspilninger. Okay. Så gør I et eller andet. Bolsjespisning har fået. Halvdan, jeg skal lige se, hvad din rekord er i afspilninger. Skal vi prøve at finde den? Den er nok ikke lige omkring. Det er 64 eller sådan noget. Det er... Der er 42 Det er indtil videre. folkeskolen slutter, mener jeg. 70. 70 eller det. Nummer 9. Undskyld, det var 62, det var ikke 72. Var det så forkert? Så Ask Me Video 1 og Charlie Challenge. Ask Me 1 har fået... Så Charlie Challenge. Gå fandme. Den er ikke så højt op, men jeg tror, det var ved at være det for den her episode. Det blev altså en episode på 15 minutter, folkens. Så vi slutter den her på 15 minutter. Og det kan godt være, at jeg streamer lige om lidt, men så må I have det, som I ser ud. Ej. I må hygge jer indtil da. Så hej hej.